Hej, jeg præsenterer gruppe 29 Au sygdomslære for børn. Vi har produceret et spil til børn, som belærer dem omkring sygdommen på en sjov og indlæringsrig måde. Spillet er interaktivt og inddrager børnene. Man styrer i det tilfælde en dreng og hans historie fra en dejlig dag på stranden, hvor han uheldigvis glemmer at tage solcreme på og desværre bliver ramt af hudkræft til efter behandlingen, hvor han er glad og rask. Man får et indblik i, hvordan kroppen reagerer, og på den måde forklare, hvad der sker med dem og deres krop. Vi vil prøve at få børnene til at føle sig sikre omkring situationen.